Velkommen til et hurtigt tip i Outlook 2013. Mit navn er Hans, og jeg arbejder for ProLearning. Her i Outlook vil jeg gerne have oprettet en mappe, der automatisk indeholder alle mails fra en bestemt person. Det kunne fx være mails fra chefen eller andre personer. Dette kan gøres ved at oprette en søgemappe. Først klikker jeg på fanen Mappe, og derefter på Ny søgemappe. I menuen der åbnes vælger jeg punktet Mails fra bestemte personer. Derefter klikker jeg på Vælg og vælger en person fra min adresseliste eller indtaster mailadressen på den person, hvis mail skal vises i mappen. Nu klikker jeg OK og OK igen, og så er søgemappen oprettet og vil automatisk indeholde alle mails fra den valgte person. Hvis du synes om vores tip, så del det endelig med en ven eller kollega. Se mere på www.prolearning.dk, hvor vi tilbyder forskellige kurser i Microsoft Office 2013.